Is it getting better? Or do you feel the same? Sådan, nu har I fået jeres perfekte barn. Er I glade for dem? Ja, det er så fantastisk. De er helt perfekte. Præcis, hvad du elsker os. Ja, prøv at se den charme og udstråling. Hvor er han dog sød. De er så perfekte, begge to. 1,75. Nummer 6, træd frem. Navn. Kim, Alder. 20 år, Højde. 1,75. Værsgo at træde tilbage. Her er den perfekte mandideal. 1,85 høj, brede skuldre og store muskler. Jeg er jo det perfekte kvindeideal. Lyst hår, slank og størrelse 38 ved sko. Gud havde fået øje på nogle reality-stjerner. Måske kunne de være de perfekte mennesker. Ej, prøv lige at se det skæg der. Kæft for det grimt. Pas mig slet ikke i min verden. Hvad, mand? Det er bare sådan en ordentlig son of a bitch. Ej, hvad? Det er sgu da super frækt. Ej, Pernille, du er ikke med i Paradise, men så behøver du ikke sådan dum, vel? Hej, unge mennesker. Jeg leder efter det perfekte menneske. Altså, så er det ikke længe nok, fordi det er os. Vi kendte. Jamen, hvad er I udover at være kendte? Jeg har store bryster. Jeg holder op. Jeg er en super fræk latino. Ej, stop. Alle ved, det er Amalie, der er helt perfekt, for jeg kan jo synge. Drømmer om dig og mig, du viser vej, forfærd mig. Jeg siger ikke